Hej med jer, og velkommen på sæt. Vi er på Frilandsmuseet i Lyngby. Det gjorde Britney Spears og Heath Ledger. Moulin Rouge eller Pulp Fiction. Altså, jeg er jo kæmpe fan af gyser, men hvis jeg skal vælge, så skal det være romantiske film. Min far. Altså, alt med polka er fedt. Altså, vi har jo fået et helt kursus med bunderøven. Ja. Altså, jeg har lært sindssygt meget. At tærske koren, mælke en ko og... Ja. Jamen, jeg er faktisk mega Harry Potter-fan. Så jeg ved næsten alt om Harry Potter og kan næsten alle besværgelser. Fantastisk. Inspirerende og meget lærerigt. Ja. 100%. Er ikke klar? Jeg har mange. Hun er selvstændig og stærk og skrøbelig på samme tid. Stiletter. Helt sikkert. Jeg er ikke en sneakerspige. En ting. Mit kreditkort. Smart.